Når man går en tur gennem den midtjyske stationsby Brande, det kunne for eksempel være på en trist og regnfuld dag i oktober, så lægger man især mærke til én ting. Der er kunst overalt. Der er kunst på den ene gavl, og på den her gavl, og på den her. Der er små skulpturer, og berømte farverige skulpturer. Jamen sandt, når man ikke savnet om byens tilblivelse også findes som kunst. Og Lone Bøtkjær Bak, der selv bor i Brande, har den korte forklaring på, hvorfor der er så meget kunst i byen. I stedet for at vi skulle være inde på en galleri, så skulle man lave noget kunst ude i gadebilledet. Så alt ikke blev gemt ind på Statens Kunstmuseum og gallerier rundt om i Danmark. Man skulle have et levende kunst. Og det gjorde meget ud af her i Brande. Der var meget debat om det. Det var i 69. Og der var ikke alle, der var lige enige om, at det var det, der skulle foregå. Lone har det problem, at hun slet ikke kan vælge, hvad for noget af den meget kunst, hun bedst kan lide. Men hun har en helt særlig forkærlighed for de små, tykke mænd på stenen her. Der var, de er så søde. Og tit så går jeg herned og kigger på dem, fordi at, de minder lidt om, at selvom man er stor og godt i stand, så er det der sundhedsfreak, som man hører om i tv altid. Det er ikke altid det, der gør en lykkelig. Brande er også kendt for andet end kunst. De to store virksomheder, vindmøllefabrikken Siemens Windpower og tøjgiganten Bestseller, ligger i Brande. På et tidspunkt så sagde man, at manden arbejdede på Siemens, og konen hun arbejdede på Bestseller. Så meget betyder de to virksomheder for vores by. I det område, jeg bor, der er der også nogle lejligheder, som er til Bestseller folk. De bor måske på uge, men det kan være franskmænd, det er spanioler, det er folk fra Afrika. Det er meget internationalt præget. Og så tilbage til kunsten, for den fylder altså rigtig meget i Brande. Det der er de gamle vipper, de har lavet til kunst fra Friluftsdag. Dem har de malet, og så har de stillet op som kunst. Det er lidt sjovt. Så alt kan blive kunst i Brande? Alt kan blive kunst i Brande, ja.